Monsun TV præsenteres af Gøller Produktionsskolen Aarhus. We're a thousand miles from comfort. We have traveled land and sea. But as long as you are with me, there's no place I'd rather be. Okay. Er jeg klar? Vi er klar. Så nu er jeg klar? Ja, vi er så klar. Okay, det var godt. Okay. Goddag og velkommen til Monsun TV. Mit navn det er Viggo. Mit navn er Marie. Og vi har sådan en helt show her klar til jer. Og hvad er det første, vi skal starte med? Jamen, nu er det jo Kristi Himmelfartsdag i går. Så vi er gået ud på gaden for at se, om folk faktisk ved, hvad Kristi Himmelfart handler om. Ved du, hvad Kristi Himmelfartsdagen handler om? Ja, det er noget med, at fra Bibelen møder han. Ja, det er for, han stopper graven og sådan noget. Ja, det vil jeg mene. Det handler om, at Jesus han får op til himmels igen, efter han i påsken havde død og opstået igen. Ja, det gør det. Vil du også have et svar? Det var den der, Jesus han steg op til himlen, ja, fra sin grav, ja. Ja, det ved jeg godt. Det er der, hvor Jesus får til himmels, ifølge testamenterne. Eller testamentet, det nye testament, ja. Synes du, det er en helligdag, der er værd at holde fast i? Nej. For dem, det er hårdt arbejde, de har nok brug for, man har ikke. Det er ikke noget for pensionister. Ja, det synes jeg. Jeg er glad for hele dagen i Danmark, og at vi prioriterer dem. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, vi har for mange helligdage også. Bededag er også for meget. Det kan man da diskutere, men jeg ved det ikke. Hvis det var sådan, man skulle skippe en helligdag, så ville jeg sige, stå bededag var vigtigere at skippe med, så kunne man godt skippe den. Altså, det vil ikke gøre så meget for mig. Tror du selv på Jesus? Han gør med mig, jeg synes. Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg da. Men ikke sådan anden dagligdags kristendom? Ja, det gør jeg, ja. Ja, altså under en eller anden form, ja. Tror du, der er mange, der bruger helligdagen som en undskyldning for at slippe for arbejde? Ja, nogen gør det nok. Men jeg ved ikke. Det ved jeg ikke. Det er ikke nemt til stilling til sådan lige. Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg ikke overvejet. Altså, det synes jeg ikke selv, jeg gør. Ja, gjorde jeg selv, da jeg arbejdede. Altså, det er jo blevet sådan en forlænget ferie, fordi de fleste har jo fri også om fredagen, ikke? Så det er jo sådan en ekstra ferie, vi har. Jeg tror ikke, de bruger den slet for arbejde, men det ligger jo sådan i feriesystemet, ikke? Ja, der er fri de dage. Det var da vildt. Det vidste folk faktisk meget om. Hvad skal vi så videre til? Jamen, hvis jeg får med, så har vi jo kommet lige set The Rich Kids, og nu kommer tredje episode, nemlig lige her, lige nu. Ja, swag og sådan noget. De er de børn, I altid hører om. De er født ind i en rig virkelighed. De er de børn, der ikke gad lege med jer, fordi I er for fattige. I tror, de har det let, men de har også problemer. Her kommer deres historie. Ja, for fanden er du jeg kom i
fængsel, fordi at, jeg tog nok lidt for meget coke. Og så kan jeg ikke huske, hvad der skete, men jeg vågnede op i en celle, så det var ikke særlig sjovt. Altså, du skal godt ind til næste gang, eller? Bliver det til næste weekend, eller hvad tænker du? Ja, det finder jeg ud af. Så holder vi min svag i cellen til dig. Det var mig. For fucking sake! Nu må du altså tage dig sammen! Hvorfor er jeg sur på Axel? Hvor skal jeg begynde? Du koster mig millioner, jeg kan ikke klare det længere. Hvor skulle det Facebook, Instagram og YouTube bare det hele ikke op? Hvad er din pointe? Du skulle da fucking mange penge, du har råd til. Han kommer hele tiden, hele tiden i fængsel. Altså, hvis jeg havde en krone for hver gang, at han havde været i fængsel, så var jeg dobbelt så rig lige nu. Og har du sikkert på sådan en lighter eller sådan noget? Nej, jeg ryger jo ikke. Ja, men jeg er jo lige til venstre helt med coke, så... You must be kidding me! Vi ses, ikke? Fuck off with you! Han var ret gode venner, men jeg synes bare, han hakker tingene ned. Han gør bare ikke noget for det her venskab. Jeg synes bare, han er... Altså, hvis han fortsætter sådan, så er det slut. Nu hvor Axel er ude igen, og Jim er kommet ned, smutter vi lige over og ser, hvordan Vincent klarer den. Oh. Jo, Axel, bror, mand. Jo, hey, hej, dag. Hvad så? Altså, kan jeg sådan komme over? Hun er virkelig fucking trængende efter coke lige nu. Ikke lige nu. Jeg har lige fået næseoperation. Kan jeg altså ikke bare få noget sådan? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg kan ikke være med. Oh, kan jeg så bare gøre det alene? Nej. Hvorfor? Fordi... Jamen, det kan sgu da ikke med. Jeg skal med. Skal jeg sgu da ikke? Jo! Nej. Hallo? Skal vi slås? Nej, vil ikke. Nej, så syg. Men du kan godt komme over. Men ingen coke. Fordi jeg ligner fucking Voldemort lige nu. Så... Kan du bare stikke dig på røven eller sådan noget? Nej, det kan jeg ikke. Hvorfor? Fordi jeg skal bruge næsen. Helvede, Axel. Ja. Bare kom herover. Fuck dig. Vi ses. Farvel. Kom, han er. Jeg siger, at han tager coke uden mig. Giv mig en pude! Ja. Jeg har lige snakket med Axel der. Min Axel brormand der. Har vi ikke engang taget noget coke? Fucking uden mig. Det kan jeg sgu ikke, fordi jeg har lige fået en næseoperation. Ja, så er det bare at køre opad, og ja. Hvorfor har du fået opereret din næse? Fordi jeg følte, den der blev alt for grim. Altså, det har kostet cirka en million. Fordi jeg skulle også have min privat, og privatlæge, og privatlægen kommer fra Japan. Og hun er sådan mega meget specialist, og ja, hun skal også lige have hotel og det hele, og så en... Jeg så en god champagne, så lidt over en million for at få pisset hernede. Fuck mand, den havde sgu ikke så godt, den næste der. Nej, det tror jeg ikke. Nej, så jeg må håbe, den får en bedre til næste episode. Ja. Jamen, hvad skal vi så til nu? Jamen, vi skal videre til Anders, der tænker igen. Så må vi se, hvad han tænker på den her gang. Det er ikke noget, jeg snakker med andre mennesker om. Men jeg elsker duften af min egen prutter. De har været helt deres egen lugt. Det kommer ind på, hvad jeg har spist. Den bedste pruttelugt kommer dagen efter, at jeg har spist bøf med løg. Jeg er også meget glad for mine prutter.
når jeg spiser brunkål, stikkelsbær og kanelsnegle. Nogle gange tager jeg en plastikpose, åbner den helt op og fanger den i det øjeblik, den forlader min endetarm. Det er ikke altid, det lykkes. Men når det lykkes, slår jeg en knude på posen, lægger den i køleskabet ved siden af alle de andre poser med prutlugt, jeg har samlet gennem tiden. Og når jeg så rigtig skal hygge mig en aften foran fjernsynet, når der for eksempel er Melodi Grand Prix, tager jeg en af poserne ud af køleskabet og åbner den i stuen. Bare en lille smule. Det gør mig så lykkelig. Han har godt nok nogle syrede tanker, ham Anders, hva'? Ja, det har han virkelig. Så hvad skal vi så videre til? Jo, nu skal vi videre til tre piger, som gerne vil vise os, hvordan man laver iste derhjemme helt selv. Sådan. Hej og velkommen til vores DIY med noget iste. I dag viser vi jer, hvordan man laver iste. Det er super nemt. Vi starter med at bruge vores yndlings Roses of Red. Vi bruger lidt mynte. Så bruger vi noget dansk brand til at spice den lidt op med. Vi bruger også nogle appelsiner. Vi bruger lidt kanel. Lime. Og så har vi købt en helt plastikpose med isterninger. Her kan I se, at vi bare skærer frugterne ud. Skære noget mynte op i nogle mindre stykker, så det også giver smag. Vi lavede en stor kande te fra morgenstunden af, sødede den med noget sukker og lod den køle ned. Vi hælder det over i en skål og blander det med noget dansk vand, så vi kan få noget brus. Vi skærer alle frugterne i stykker og lægger dem over i skålen, så vi kan blande det. Til sidst hælder vi isteen tilbage op i kanden, så den er nemmere at hælde fra. Og så smider vi det egentlig bare i nogle to-go-glas. Tusind tak, fordi I så med, og følg med i vores andre sommerlækkerier. Jeg synes sgu da godt, at det iste der. Ja, det gjorde det. Det er jo rigtig lækkert sidst. Nå, men hvad skal vi så til nu her? Jamen, vi skal sgu ned på gaden igen. Vi skal ned og høre, om folk ved, hvem der vandt i Melodi Grand Prix. Vi tager ud i dag for at høre, hvad folk mener om vinderen af Melodi Grand Prix. Ved du, hvem vinderen er af Melodi Grand Prix? Ja, det var Portugal. Det var en sanger fra Portugal. Ja, er det ikke, hvad hedder hun? Anja? Ved du, hvor hun kommer fra? Australien. Ja, det var Portugal. Ja, det gjorde Portugal. Synes du, det er den rigtige, der vandt Melodi Grand Prix? Det var forfriskende i hvert fald, at den helt atypisk sang vandt, synes jeg. Men jeg har ikke sådan det store kendskab til sangene, sådan, så jeg sådan seriøst kan vurdere dem sådan ud fra, hvad skal man sige, den musikalske og tekstmæssige kvalitet. Men jeg synes, det var meget forfriskende med ham der, den lidt underspillede. Og det var han jo alligevel ikke. Jeg var jo egentlig rimelig krukket, når det kom til stykket. Men jo, jeg synes, det var forfriskende, jo. Ja, så jeg synes faktisk, de var lige ringe alle sammen, men Portugal, det kan lige gå an. Der er jo så mange, så det er jo svært at bedømme, men den var jo rimelig.
Men der var mange mærkelige, synes jeg. Nej, det synes jeg ikke. Nu er jeg selv nordmand, så jeg synes, Norge gjorde det rimelig godt. Så jeg synes også, der var nogle andre, der gjorde det godt. Så nej, det var så synd, Danmark fik så få point. Jeg synes også, at Danmark klarer sig rimeligt. Men Sverige var bedre. Nej. Men det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, det var den bedste. Hvem synes du, skulle have vundet Melodikampriet? Sverige. Yes. Jamen, det vidste folk, der gjorde. Det gjorde jeg ikke. Jeg har ikke engang set det. Men hvad har vi mere? Jo, nu skal vi lige til nogle mærkelige hobbyer. Og den her, den handler om en mand, der har lavet en sumpebiersat, som tror, den beskytter ham mod aliens. Så det skal nok blive spændende. Ja. God aften og velkommen til Mærkelige Hobbyer. Mit navn er Frederik Havgaard. I aften har jeg Åge Kaj Hansen med mig, som har en rigtig fascinerende hobby. God aften, Åge. Kan du klare sig op, hvad for en hobby det er, du har? Jeg har en hobby med aliens. Hvad går den hobby ud på? Det går ud på, at hvis aliens invaderer os i verden, så har jeg lavet en hat, sådan de beskytter mig, sådan de ikke kan, hvad hedder det nu, sådan de ikke kan overtage mig. Overtage dig hvordan? Hvordan? Har du ikke set i alle de film, for eksempel aliens, der overtager de en? Desværre ikke, men jeg kan høre på, at du er rigtig fascineret over det. Det er ret fascinerende. Hvad er det, du så har mellem hænderne? Det er nogle stykker fra aliens. Det er deres slim, som er blevet fortørret i en sol. Hvor mange er I jeres ben? Jeg kører solo. Jeg er selvstændig. Hvad hedder din klub så? Den hedder... Hjælp med at bekæmpe aliens overklub. Må jeg egentlig have lov til at prøve den her? Nej. Hvorfor ikke? Nej. Jamen, det overtager. Du kan ikke bare sidde og prøve, for så ikke lade mig prøve. Det overtager. Jamen, hvad nu hvis vi så kaster dem her væk? Nej. Og så jeg prøver din hat? Nej. Altså. Prøv at se. Så tager jeg min hat af, og så... Det er sure nu. Så tager jeg din her, så prøver jeg den lige. Så prøver jeg den lige. Ej, den er... den er faktisk behagelig. Det er godt. Den er faktisk rigtig behagelig. Ja, hvad laver du? Hvad laver du? Rolig. Er jeg under bordet? Nej, de er oven på bordet. Pis. I mundskyld lejligheden, men Åge fik et netop psykiatrisk anfald og var derfor forbi Rigshospitalet. Han er tilbage med os her, og virker tilbage i sin fulde fem. Hvordan får du egentlig betalt af dit UFO-udstyr? SU. Hvorfor SU? Hvordan SU'en er det? Jeg får penge på staten. Jamen, hvad er din uddannelse da? Eller det, du vil studere som? Ingenting. Hvordan får du så SU? Nej. Den sad så løst, man kunne så tage den af. Så kan jeg også bare lade være, man gør det der. Jeg ved ikke helt om Åge, han måske skulle tage os tilbage på Rigshospitalets psykiatriske afdeling, men han fik et lille anfald. I må have en fortsat god aften derhjemme, og vi ses til næste gang, hvor vi har mærkelige hobbyer. Nå, det var sgu da synd for, at man kunne tage den hat der. Ja. Så må vi skulle op de dage, indtil jeg kom efter ham. Ja, det ville være træls. Det kunne godt blive lidt en gyser, hvis det skete. Ja, det kunne godt være. Vi har faktisk også en gyser nu. Den hedder Hangman, og den er faktisk rimelig skræmmende. Ja, den faktisk. Er du sikker på, at det her er en god idé? Ja. Det tror jeg. Han har sgu ikke været den samme, siden hans mor døde. Men han snakker altid med den der fantasiven. Ja, jeg tror også, han fik en ordentlig trauma, så han skal nok blive god igen.
Nu gør han det igen. Jens! Kom herover! Det er meget varmere ved bålet. Det var da dem, der inviterede mig. Jeg vil ikke bare sige nej. Jeg ved godt, du ikke kan levere ud i skoven, men du har da ikke mindst givet en chance. Kom lige om lidt! Du slap, bare slap helt af, okay? Det skal nok blive fint. Bare sæt dig her. Hey Jens, vil du ikke hjælpe mig med at fikse den stup derovre? Jo, selvfølgelig. Hey, skal vi ikke spille spil? Jo. Jeg synes Jens han skal bestemme. Jo. Vi kunne spille Hangman. Det er min vens yndlingsspil. Den ven. Jo. Det er en god idé, Jens. Lad os gøre det. Jeg har en blok. Hey. Det der handler om er, at I har 5 liv til at gætte et navn, jeg skriver. Ja. Okay, lad os prøve et E. Yes. El? Nej, desværre. Nå, okay. Så er det din tur, Magnus. Jeg siger B. Nej, desværre. Hørte du også det? Det er sikkert ikke noget. M? M, forkert. Okay, jeg tror jeg siger K. Forkert. Hvor fanden er Magnus henne? Magnus! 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 Hold op, den anden godt nok trist, bror. Ja, det gjorde den virkelig. Den var godt nok også lidt skræmmende. Ja. Synes jeg. Så, men så skal jeg nok lige måne lidt op, Brunny. Vi har nemlig en musikvideo lige her, der hedder Stay Together, så... Det skal nok blive god, håber jeg da. Straight to my head, I went outside to smoke a cigarette, and I shattered my phone on the cement, but I don't give a fuck. Now I'm not making sense, I'm laughing at a joke that I don't get. I'm acting like these strangers are my friends, but I don't give a fuck. Yelling at the DJ, bro, your shit is boring. Doing things that I will not regret until the morning. I'ma make it rain now, another round is on me. I'm just here for fun and I don't care about the money. Thank you.
it's time to leave. Hey driver, could you pass that ox to me? Go ahead and turn it up. Head out of the window, you could call me shameless. Raving to my people, now I'm acting like I'm famous. Tell them take a long way, we could see the sunrise. Damn, you look so pretty when the sunlight hits your blue eyes. Det var sgu da en god musikvideo, synes du ikke? Jo, det var det. Så blev jeg i godt humør igen. Det kan jeg godt forstå. Der var mega mange gange i den. Men jeg nødt til at sige noget til den nu. Det var altså det sidste, vi havde for i dag. Kom desværre ikke mere. Jo. Men det gør der næste fredag nemlig. Der skal være det rigtig sjovt. Så I må have en god weekend og hygge jer derude. Yeah. Vi ses nemlig. Hej hej. Nå. Skal vi ud og skræmme nogle bananer eller sådan noget? Jo, det synes jeg. Skubbe dem ender i vandet eller muligt. Ja, det vil jeg gerne. Ja. Vi ses.